Hvad skal du? Hvad er det, vi har gang i her? Vi fjerner bambus. Okay. Og der er en ordentlig hæk, hva'? Det må køre. Kom. Au. Og nu er der lige 3 i vejen den her gang. Det fanger. Vil det sige, at hvis det var mig, der lå på den, så kan vi tage en større dusk? Ja. Ah, det ved jeg ikke, om jeg tør. Det er sjovt. Og det skal også klippes. Så. Så. Jamen det fungerer da fint. Hold nu katten. Ja, så er det lidt at gå med nu.